Aften alle sammen, og velkommen tilbage til NF Marsh. Det er dejligt at være tilbage. Nordfrisisk marsk. Jeg er ude og høste noget humle. Skal vi sige det sådan? Det giver rimelig meget humle. Så det er bare dejligt. Jeg ved ikke lige, hvor meget vi har høstet indtil videre, men det kan vi jo se her i Precision Farmen. Det er 5.000 liter. Og vi har vel høstet omkring halvdelen. Det tror jeg ikke engang, vi har. Nå. Jeg vil hoppe ind i majtaskeren og trille det ud af igen. Sådan der. Og det er med et majskærebord, så det er 12 meter i bredden. Og jeg har helt med i aften. God aften. God aften. Det giver lidt humle. Lidt godt. Det er jo bare dejligt. Så kan vi få nogle bajer. Men ja. Ja, hvis... Når vi engang får alt andet. Ja, der er lang vej til at producere øl, fordi det kræver virkelig, virkelig mange andre produkter først. Så det tror jeg ikke lige, vi kommer til. Sådan. Det er næste stykke tid, fordi jeg sad lige og regnede lidt på det. Der er 4-5 millioner i forskellige fabrikker først. Så mange penge har vi trods alt heller ikke. Men vi blev selvfølgelig nødt til at købe en silo for at kunne opbevare det her humle. Det var sådan lidt mystisk, men der er åbenbart nogle ting, der kan opbevares i den almindelige silo, og nogle, der ikke kan. Jeg ved ikke lige, hvad der er forskellen. Men sådan er det jo. Velkommen til serien. Dejligt gider sig med. Skriv chatten, smid like og abonner endelig på kanalen, hvis du ikke allerede har gjort det. Jeg har jo mål om at nå 1000 abonnenter inden året er slut. Nej, det er grej nu. Det ved jeg godt, men sådan er det. Når er det, så når er det, når er det ikke, så overlever jeg nok. Men det kunne da være sjovt at nå 1000 abonnenter. Men det er jo mandag. Det er det som regel efter søndag. Det er jo en lidt kedelig dag i min uge, men man har jo det også frem til, at man skal spille noget farming om aftenen. Det er jo altid dejligt. Så begyndte det faktisk at regne her for ikke så længe siden. Jeg vil sige, det holdt faktisk hurtigt op, inden det begyndte at regne. Og at lege med hunden ude i haven, så begyndte der at regne. Ej, så går vi ind. Så gik der vel 2 minutter, så var det holdt op igen. Jeg synes da ikke, vi har fået noget her. Næh, men det var heller ikke andet lige et par dryp. Det var virkelig mærkeligt. Det så ud som om, det godt kunne regne ret meget, men det stoppede lynhurtigt. Ja. Fyldt med det. Vi skal høste den her mark, så skal den have kalk, og så skal vi have gøde i, hvad var det for en mark? Det var bare to af gøde. Du har gøde den? Ja. Nå, så har vi heller ikke det. Så har vi snakket om, at vi skulle så noget lucerne. Eller alfalfa. Det er lidt alt efter, hvad sprog man taler. Det er det samme, tror jeg. Men lige... om det er en god idé, det ved jeg faktisk ikke. Jeg kan formentlig ikke bruge det til sådan specielt meget. Andet end at sige. Jeg tror ikke, at vi kan bruge det til hovedrobotten. Selvom det er hy, og det er en slags græs, så tror jeg altså ikke, den accepterer det. Altså, det er måske, ja. Men så skulle det bare være for at prøve det. Der er også en ensilagefabrik, man kan købe. Hvor man kan bruge det til at lave ensilage i. Det er jo sådan lidt dumt, når vi har lavet 2 køresiloer, så skulle vi have... Jeg har bare købt fabrikken til at starte med næsten. Der kunne man selvfølgelig sælge dem eller købe en ensilagefabrik.
Det var også en mulighed. Der er mange muligheder. Men det hele koster jo penge. Vi får ikke fuld pris for de to køresiloer, vi allerede har bygget, tror jeg. Men Hesian allerede har været over på markedet og givet gødning, det kan jeg se. Det nåede jeg slet ikke opdage. Du har simpelthen brugt 6.200 liter gødning derovre. Ja. Nu har vi simpelthen underskud på 16.000 på den mark. Det har det kostet at gøre den klar til. Nu har du lige noget at pløje. Ja, man har både pløjet og... alt muligt. Hvad siger du? Ja, pløjet sammen sten og så. Ja. Selvfølgelig så har vi nok ikke... og nok ikke kunne regne ud, at vi har lavet sten op til kalk. Så det får vi jo noget... sparer vi jo noget på. Når vi nu skal kalke alle mulige andre marker. Så sad og kiggede lidt på, vi regner med, at den her mark skal bruge 40.000 liter kalk. Det er da pænt meget. Men må det ikke... vi har ikke 40.000 liter i... i stenknuseren, men vi har der 30, tror jeg det var. Så må vi ud og købe lidt mere, hvis vi løber tør. Men det ser meget godt ud, det her humle, når man sidder og kigger lidt op her. Inden i Majtaskeren, der kan man ikke se noget som helst. Jo, man kan se humle. Og det... det er virkelig højt. Lige før... Majtaskeren også forsvinder i det her humle. Aften, Jon. Det ser godt ud. Tak skal du have. Jeg vil lige prøve at sætte mig ind i her. Ja. Det bliver jeg i hvert fald dårlig, at jeg kan sidde og kigge på, så... det ligner faktisk kummel. Goddag. Goddag. Hej. Hvad laver jeg? Vi høster humle. Hyggeligt. Det er bare sjov og spas, så kan vi måske lave noget øl en gang, når vi har sparet os sammen til alt muligt. Spiller I sammen, eller hvad? Ja, vi spiller inde på min server. Fedt. Live på YouTube. Jeg kan da se, du har der cool. Adgang til at spille med. Jeg har adgang til farming. Ja. Så. Jeg har aldrig set dig spille på serveren, så... jeg har haft lidt top af min egen solo-player og single-player. Det er meget hyggeligt at spille sammen, efter min mening. Mathias Hansen, god aften med dig. Og velkommen til streamen. Hvad er sådan, jeg kan være med til at spille den på? Ja, du har... som lavede en nedtømning en gang, tror jeg. Jeg kan ikke huske det. Ja. Det var et stykke tid siden i hvert fald. Jeg må indrømme, jeg kan ikke huske, at du har nogensinde har været inde og spille på serveren, så... der har jeg været engang, det var rigtig længe siden. Nå, okay. Ja. Vi er sat på efterskole, så jeg har ikke haft tid til det. Nå, ja, det tager... hej, Jon. Hej, Jon. Det tager jo noget af ens fritid, ja. Ja, det gør det. I har mange mods, men... åh, vi skal lige tage pænt. Ja, undskyld. Slemt alt, det er der ikke. Vi har da nogle større. Ja, ja. Men det vælter ud med humle. Og det ligner humle, når det ligger i tanken i hvert fald. Det er lidt svært at se over i... jo, det kunne også godt lide nogle kæmpe humle. Og vognen. Så store de er altså egentlig i virkeligheden. Men det har en meget speciel duft i virkeligheden, humle. Det kan godt minde lidt om noget fjolletobak. Men du kan også finde dem ud i... behøver ikke at bære... dyrket, du kan også finde det i skoven nogle steder.
Ja, ja, det er jo en åh, hvordan... Jeg kan ikke huske, hvad det hedder, når det er en plante, men havde det været dyr, så havde det været en snylter. Det er jo sådan en, der godt kan lide at vokse på andre planter og suge næring derfra. Ja. Jonas, hej med dig. Velkommen til. Der er en, der lyder til mig. Selvfølgelig velkommen til alle andre seere også. Hvad har vi ellers at lave? Vi har... Du har også fået dyrene, sagde du? Ja. Eller køerne. Vi har ikke andre dyr end så videre. Har der flere køer, så det er dyrene endda. Ja. Jeg ved ikke engang, hvor mange køer vi har, men der er der nogle stykker. Ja, ikke problem. Et år 200 køer. 237 stykker. Hvad har du problemer? Det er nogen i mods, jeg har den, kan jeg altså ikke downloade. Du skal gå ind på FS22 server mods rummet og hente min fra mit Google Drive. Så nej, den, det er fordi det ikke er mod hop. Mods. Bruger der noget brændstof, den her majtasken? Det er også en pænt stor majtør. Det er John Deere. Ja, den er så lidt mindre. Det er den kan jo også køre, så hvis den var brugt, den står en. Ja, ja, selvfølgelig. Men vi har jo en John Deere X9, så det får sig ikke sådan specielt meget større, tror jeg. Jeg håber, der snart kommer nogle høst fra Brøkstrup. Det gør der først til næste år, tror jeg. Ah, skal det være der. Jeg ved ikke, om der er flere marker med humle. Det er stort set det eneste, der kan høstes på den årstid, tror jeg. Åh, oh, skal jeg lige se. Og der er mark 36, der er humle på, jeg ved så ikke. Den er klar, men der er ikke nogen kontakt på den endnu i hvert fald. Åh, der forsvandt du fuldstændig jo. Der skal du bruge et majskærbord til at høste humle i hvert fald. Jeg har bare et almindeligt. Ja. Det hører mig bedre nu, eller hvad? Ja, det var bedre. Det var sjovt, vi havde møde på arbejde i dag, hvor jeg sad ved siden med en kollega, så havde hun headset på, og jeg havde mit headset på, så de andre... Det var faktisk nemmere for dem, hvis hun slukkede sit headset, så kunne de høre hende bedre i mit, fordi mikrofonen var så dårlig. Det var bare sådan, holdt op og ringe. Peter skriver, god aften til jer. God aften, Peter. God aften, Peter. God aften, Peter. Nå, hvad så for sådan Miklo igen? Nå, ja, ja. Det var, han kommer ind om lidt igen. Jeg skal lige hente nogle mods i hvert fald. Så kan jeg lige stikke sådan noget. Hvor meget vi er oppe på efterhånden? Humlen her. 131.000 liter, siger Precision Farming i hvert fald. Det er jo en slat. Og Pippa skriver nu med du og Mik. Hold da op. Jeg ved at købe min. Han havde i hvert fald lidt problemer i går med sin mikrofondeler og sit headset. Det gik helt galt. Ja,
365 liter humle. Ja, så har du det i vognen, så... Ja. Men jeg overvejede også lidt, om vi skulle have sådan en vogn på en 30.000 liter eller sådan noget, der stod nede ved køerne. Ja, jeg kunne huske. Måske. Skal alligevel have en... Med den der... Ja, nu kalder jeg den sneslynge, men der er en silageslynge, hedder jeg lige. Så skal man alligevel have en traktor eller noget, så... Ja. Det ved jeg ikke lige... Det ved jeg ikke lige, om det var en god idé alligevel, hvis man alligevel skal have en traktor eller noget, så... Når man lige så godt tage en vogn med også. Åh, du er lidt godt tæt på. Ja, det kan vi da i hvert fald lige overveje. Og det skal være, at vi skulle have en traktor stående på den måde også. Det kan jo sagtens være en sang til. Det bør ikke være verdens største, men ja. Arh, vi skal kunne trække en 30.000 liters vogn, så skal der alligevel være... Er der en 200 listes? Så skal jeg tænke at køre over den anden side her nu. Det er ikke så langt. Snakke lige... Hvad siger du? Jeg tror, de skal rettes op nedad. Fordi mit GPS bruger det drillet lige en gang. Nå, ja, så tager jeg bare... Der er lige en lille bitte rest. Kør det. Så ikke, du kan ikke være der, fordi så skal du køre ud i kanalen. Det går ikke. Ikke så smart. Hvad siger den? Det er ikke meget... Et eller andet sted mellem 0 og 20 km per hektar, der er her. Når vi har høstet. Det kunne jo blive en sojabønnemark eller sådan noget, måske. Ja, det kunne du sandes. Der er mange muligheder. Det er en pænt stor mark, så vi skal nok lige tænke os lidt om, hvad vi så i hvert fald. Vi skal ikke have guldrødder eller sådan noget. Eller roer. Ja, eller roer. Det kunne også blive en fest. Og tage roer op på... Husk, hvor stor er marken. 9,8 hektar. Ja. Det vil alligevel. Peter skriver bare, ikke kartofler. Det kan du have ret i, Peter. Det har vi hygget os rimelig med. Hvorfor skal det bare være med vores egen kartofler, så går det. Ja, og en til at køre fra, eller to til at køre fra, så, ja. Så går det lidt bedre. Nå, det er lige en lille smule for at være taget hele vejen over. Men når man tager den smule til nu eller til sidst, det tyder nok ikke så meget. Det er altså ikke meget, den spytter ud efter mig til at skal. Nej, der er ikke meget at se. Jo. Men det er også... Det ser ud som om, der er ret mange... Det der humle blomster, er det vel en, man knuster. Så vil jeg huske. Ja. Der er ikke så meget plante, ser det ud til.
det er faktisk lidt svært lige at vise, hvad der skal til for at lave en ølfabrik. Eller et bryggeri, det er det vel nærmere. Så jeg kan finde på hvad den. Jeg vil selvfølgelig ikke finde der krøget. Nå. Det kunne jeg ikke lige finde. Men det kræver rigtig mange forskellige fabrikker. Der skal malt. Malteri. Kan man lave, enten lave bygge eller hvide. Og så skal der laves paller. Hvad var det mere? Det kan jeg bare skubbe så længe. Der var nogle tynder. Tynder også? Skal man også lave det? Så synes jeg bare, at du snakker. Det var bare planker til paller. Ja, jeg tror, man skal lave planker til pallerne, og så... Der er det. Det skal have vand, det skal have mat, det skal have humle. Så tror jeg, det er paller, det der. Og så skal det have kasser, tror jeg. Papkasser. Og så elektricitet også. Så... Der er et stykke vej. Det skal vi bare sige det sådan, men... Det kunne være sjovt at prøve på et tidspunkt. Det må være et mål, at vi skal have et bryggeri nu i jakken. Men ellers skriv i chatten, hvis du sidder så med. Skulle du have lyst til at spille noget, så kom med ind på Discord. Vi spiller på PC. Det skal være 15 år eller mere. Så får du lige en snak med mig eller en øde. Og så får du adgang til måden, så bare du. Og så kan du bare komme ind og spille, når du har tid og lyst. Og serveren er i hvert fald næsten altid online. Den døde selvfølgelig lige i går, da vi spillede live, men det var fordi mit internet det gik ned. Det kan jeg altså ikke lige gøre så meget ved. Det var super ærgerligt. Men sådan kan det altså gå en gang imellem. Jeg har altså ikke været om dagen det internet herhjemme. Måske lige overkæde nok. Jeg tror ikke engang, jeg er ude på arbejde, der er kun én linje her. Men vi hoster heller ikke rigtig noget, det er kun at vi arbejder noget. Så kan man jo altså slå på noget mobildata, hvis det går fuldstændig om. Det værste, man kan vælge, det er strømmen. Det kan altså ikke gøre noget ved herinde her. Nej, men... generator på tråden ud i en drop. Nej, eller et batteri. Kan man selvfølgelig også bare have. Det har jeg ikke. Og et ordentligt solcelleanlæg, det kunne have været meget fedt, men det har jeg ikke. Det er simpelthen. Jeg har et lille bitte solcelleanlæg, men det er ikke noget batteri på. Men så at sige, den ordning vi har på, den er kun blevet dårligere og dårligere de 11 år, vi snart har gået der. Til at starte med, der sendte man jo bare overskudstrøm ud på nettet.
så trillede en så elmåler baglæns. Det var skidesmart. Ja. Men det var der nogle politikere, der fandt ud af, hvad det egentlig kostede, at man kunne det, og så lavede de hurtigt den ordning op til, at man nu sælger, jeg tror det på timebasis, så hvis vi producerer mere end vi bruger, så får vi en pris, som er noget lavere end det, vi kan købe el for. Men det var også en virkelig god ordning, der var den gang. Så var det noget svineri at lave sådan noget om med tilbagevirkende kraft. Det var, koster staten mange penge, så kan de nok finde en måde at komme ud af det på. Man skal heller ikke betale elafgifter af det, man producerer selv. Så det var jo en ret stor fordel. Det skal man jo, det man køber i dag. Så når du sælger en hel masse, så skal du stadig betale hele afgifter det, du køber. Hvordan kan det være, at jeg ikke bare kan lukke programmet høj? På at tænde og slukke GPS'en. Den har været slukket hele tiden. Ja, men prøv at... Prøv at tænde og slukke. Det kan godt drille nogle gange. Jamen, men det er traktoren, der ikke vil fremad. Nu vil det... Nå. Nu vil den igen. Okay. Så er vi ved at være færdige med humle. Hvor vi har hørt humlerødderne. Hvis I kan huske dem. Det er godt nok mange år siden. Og de var det vildeste. Altså gode sammen, da de lavede den der finale, ja. Åh ja, det var det også, ja. Der var mange gode sange, de lavede, synes jeg. Det var dengang, man kunne finde ud af at lave musik. Ja. Yeah. Det var dengang, vi var unge, var det ikke? Jo. Det må du jo næsten have. Ja. Jeg kan også huske, at Hoslers med verdens længste rap. Det var også meget sjovt. Jeg tror, det var det i 90'erne. Ja, det er værd. Verdens længste rap, det kan jeg da huske fra. Jeg husker, da jeg boede i Jylland, det var i... Det var i 2001 eller sådan noget, der fandt vi ud af, hvis man sendte det et bestemt sted, så passede det lige med, at når man kørte over Lillebæltsbroen, så sang de, hvorfor er der bare så ufedt i Jylland. Så er årets høst, første høst her på Mattens. Ja. Så er der lige for den der... Nej, det skal jeg ikke have. Og så får vi... Luk mig, så jeg skal sammen med os. Så tror jeg lige, at jeg skal hjem og have fyldt noget diesel på. Det ved jeg ikke, man skal gøre. Man skal stå hele vinteren alligevel. Det kan jo være, der kommer nogen. Det kan være mange. Skal der være noget majs eller humle? Kontrakt. Det er det eneste, der kan høstes på den her årstid. Der er trods alt november, så...
Det er nok ret begrænset. Hold op, det er den pænt ud om den her marker. Når jeg lige kommer ned til enden, så skal jeg lige spise lidt, så kommer jeg på igen bagefter. Ja, ja. Men der skal i hvert fald væskes. Hold op, det er blevet skidt. Men jeg kan bare, kan ikke bare blive inden game, når jeg bare spiser lidt. Jo jo, det betyder ikke så meget. Når der er andre på, så går tiden lidt uden eller noget. Så har vi... Det var sådan faktisk den der silo, jeg nedlagde, som jeg husker for at tage majs. Men den ville tage humle. Det ville vores almindelige silo ikke. Ja, det er mærkeligt. Jeg skal lige have... Hvad jeg fylder op her? Når jeg... Det du gjorde, jeg. Stod på cirka 600 liter, da jeg startede med at tanke. Der kan alligevel være lidt på. Det kan jeg se på mit sip dashboard. Hvor mange liter der er på. Så. Ej, fordi den var lige ved at løbe, så. Hold op. 1200 liter rundt. 1250 liter diesel. Aldrig nok. Det er alligevel godt, det koster en lille til en dag 12 kroner eller sådan noget. Man slutter at købe den. I dag? Ja. Så benzin, det var stedet til 16,50. Ja. Det var helt vildt. Kan du se mappet på dashboardet? Det er... Nej. Det kunne ellers være meget fint. Jeg har faktisk ikke undersøgt det. Det kunne være meget fint, hvis man kunne have... en tab. Man kan godt have mere end en tab på... samme PC til navnet for en så kunne det være meget fedt at have en med de mest fleste af de knapper, jeg bruger på keyboardet. Og se fra lyden. Det er virkelig tænd at have på. Det er næsten muligt at have på dashboardet, fordi ja, man, skal man kan ikke holde knappen nede. Så. Det giver ikke så meget mening. Så er det bare, hvor det her gærp, og det står udenfor, det synes jeg ikke er det, der skal. Det må være... Okay, den er der. Så kan det stå på en bænk med mig, så jeg skal. Står det i vejen. Oh, der sidder en oppe i ansøgning til mig, kan jeg se. Ja, jeg har bare det her. Ja. Ja. Jeg kan ikke finde noget bare. Sådan der. Nå, jeg må lige tage mig et andet sted hen. Sådan der. Den kom lidt tæt på væggen der. Nå, fyld med det. Så fik vi høstet 168.000 liter humle. Og en dagsprit. Der er også værdi på 67.390 euro. Psst, ja. Jeg prøver at se, udbyttet har ligget 100-105.
til 90% på marken. Det var alt efter, hvad jordtype der er. Nu kan jeg jo lave en reset på den der. Så kan man jo stadigvæk se, hvad vi har tjent indtil videre derovre. Men kalk skal der til, tror jeg. Så lad os se, jeg kører. Så jeg tager den hele. Den gør det, jeg også ikke overgør. Nå. Jeg gør det ikke i klæsen. Okay, det var der en anden, der gør det. Nå, vi med det. Nu har jeg taget den her i dag. Den kan også sagtens trække den her. Ikke være nogen problem. Jeg kan i hvert fald så godt finde ud af at åbne kalk for det. Nu må jeg hellere lige finde over på marken igen. Så den store pulvervogn her. Der ryger en busk. Så må vi se, ja, vi har nok under 1 plus 1 på 7 tons per hektar. Det kommer til at bruge noget kalk. Kan du høre os, Peter? Ja, jeg er lige ved at skrive, fordi så mister min al styring. Det er gået galt før. Peter har stadigvæk problemer med sit headset. Ikke som man kan høre sådan på Discorden. Så meget. Nå, vi prøver igen. God aften. God aften, Peter. Kan du høre mig? Yes. Så er der hul igennem. Det var en hård fødsel. Mega. Jeg havde også problemer i går i hvert fald. Ja, det er noget valgt over det der. Det der Windows, der det virker ikke.
Nej, det er noget opreklameret skrammel. Det ved jeg ikke, der ret i. der er lidt mange settings, der kan gå galt, synes jeg, efterhånden. Jeg prøver alt, og så her til eftermiddag, det virker det igen. Ja, jeg skal ikke kunne sige, hvad det er. Nogle gange så sidder man bare og hiver sig selv i håret og tænker, hvorfor pokker vi her det? Det var ligesom den anden dag, der havde Windows bare valgt at skrue stå og sætte ned for min mikrofon, så det var herligt, så der var ikke nogen, der kunne høre mig stort set. Jeg skal nå unmute alt sammen, når jeg går ind i Discord. Det er meget fedt at kunne se mappet på dashboard, ja. Det er så hvordan man kan finde rundt uden map. Nå, man kan bare sætte op på skærmen inden i spillet, mappet. Men det kunne være meget fedt at have en ekstra skærm med sim dashboard mappet. Jeg har ikke undersøgt, om man kan få det. Det kunne være super fedt. Jeg kan kun anbefale, hvis man har en eller anden tab, men måske ikke. Det skal være en Android tablet. Ja. Det duer ikke til iPads. Programmet koster godt nok. Jeg tror, det er 100 kroner. Ja, så givet godt ud, synes jeg. Det er, jeg synes, det er super fedt at have. Kan jeg også se, hvor mange liter der er i tank. Hvad min fartpilot står til, hvor meget udstyret vejer. Eller det træk, jeg kører med, det vejer. Min hastighed, omdrejningstæller. Det er bare den, jeg har sat op. Så har jeg så alle lidt. Jeg har ikke lavet sådan en fancy med. Det er bare et F for at tænde lyset og GPS oven, GPS menu. Meget, meget simpelt. Og så, det er rigtigt, den her Martin udvider sig lige der. Det er sådan lidt irriterende. Det gik ikke. Nå, det må vi lige tage til sidst. Men ellers så kan man jo også, inden de har ligesom en hjemmeside, dem der har lavet sin dashboard, hvor man kan lægge sit design op, så hente. Jeg synes bare mange gange, så bliver knapperne så små, og svære at se, hvad det egentlig er, de gør. På de designs, man kan få, hvad man kan få til alle mulige forskellige mærker. Et, ligesom du har inde i traktoren nærmest. Ja. Så kan man også bruge det til alle mulige andre spil. Det er faktisk smart, nå. Ja. Man kan også vælge kun at købe det til et spil. Men det koster sådan næsten det samme som at købe det til alle spil. Så det kan jeg ikke anbefale. Det kan ikke rigtig svare sig. Nej. Man kan også bruge det til Euro Truck i hvert fald. Og mange andre spil. Der er en kæmpe liste. Nu har jeg brugt det til Farming 19 og Farming 22. Det er det eneste, jeg har brugt det til faktisk. Men ellers så tror jeg faktisk ikke det, fordi vi har så meget at lave på vores egen gård, Peter. Vi snakker om, at vi skulle have sået lucerne på mark nummer 5. Bare for at prøve det.
Det lyder spændende. Ja, det er jo en græsart, men sådan lige umiddelbart tror jeg ikke, vi kan bruge det til specielt meget, men det må vi jo se på, når vi engang får det skovlagt, tror jeg, man gør. Der var i hvert fald en fabrik, hvor man kunne lave ventilation ud af det. Nu har vi jo vores køresilur, så det er måske sådan lidt. Det skulle være ølfabrikken til at starte med. Men ja. Der er så mange fabrikker der. I den modpack, der følger med og med, så. Nu tændte min kaldsbrædder ikke igen. Det var det, jeg tænkte mig. Nå, jeg skal lige have to drik. Lad os vende lige om et øjeblik. Jeg skal også lige åbne din død. Det er nok varmt. Men velkommen til nyheder. Dejligt videre her, sådan her. Skriv ind i chatten. Det er super hyggeligt, når man går det. Smid et like. Hvis du ikke allerede har gjort det. Og abonner også endelig på kanalen. Jeg bliver glad for det ene. Det er også snart regnet, ja. Det er ikke så godt. Så kan man i hvert fald passe på med vesten, fordi det er der får man lavere udvidet. Så er det svært at gennemføre kontrakterne, hvis der er nogen udskontrakter. Jeg tager en ballekontrakt på mark 61. Et stykke vej væk. Ja. Og det er det længste også. Ja, det er virkelig langt væk fra alt. Ja. Det skal nok blive spændende. Men det var da trods alt til høg, ikke? Jo, heldigvis. Uden indfolkning. Ja. Kører bare ved de der barspiller der, det er altså. Og det kan man godt, men det tager bare mega lang tid. Så vi har heller ikke en til at gøre det med. Ja. Men så laver vi, der har vi da i hvert fald udstyr til. Der er ikke fås større, tror jeg. Kunne jeg jo lige køre ned og starte på det der stykke her. Jeg ikke lige fik med til at starte med. Det er nok ikke mange, der er nok at køre.
Det er det gode ved Precision Farm. Den smider kun ud der, hvor der ikke er givet kæld. Hallo, jeg er tilbage igen. Jamen, velkommen tilbage. Tak for det. Og moin, Peter. Moin. Og så fik jeg næsten taget helt til støt med 500 liter, der var der på det. Det havde jeg ikke regnet også. Men der er et stykke vej nu. Ups, og der er den 19.000, der er der, cirka. Jeg føler mig skriver, når jeg er lige kommet tilbage. Ja, jeg er velkommen tilbage nu, altså. Det er altså, der er en vej. Det er sådan en vej. Stykker at komme ind på min Discord. Tobias Sørensen og Jonas 3. Og Leif Pedersen, kan man være med? Det kan man. Hvis man 15 år eller mere, så skal man komme ind på min Discord og spille på PC. Og Markus 14.000 liter tilbage. Jeg har noget til, der er stenknuser. Ja, nå. Kører lige over, selvom det er nok. Det tror jeg ikke, der er. Men så kan vi faktisk køre et sted, hvor der er mulighed for at købe kalkylusvægt. Det er nok længere ved en forhandler. Hvad med PS4? Det kan man ikke. Vi havde muligheden i lang tid. For der var også masser, der spurgte, om man kunne spille med på PlayStation og Xbox, men der var ikke én, der ville komme ind og være med på serveren. Så valgte vi altså at sige, at vi ville hellere have GPS og sådan noget. Det kan man ikke få på Xbox og PlayStation. Ligesom. Der er mange begrænsninger. Modhub, mods og mods, der er noget specielt. Nej, ikke. Der er også noget til kontroller. Der er faktisk to steder på mappen, man kan købe gødning, såsæd og kalkeløsvægt. Kan du lige vise? Der. Og der. Ja, det er faktisk ikke, fordi det er så langt, det er ikke nogen af dem. Lidt længere væk end jobben. Jeg tænker, hvad der er en pris, som er i forhold til det her. Og købe dem op i jobben. Og god aften, Ole. Ja, så var det jo selvfølgelig at gå i gang med noget hyg. Som Peter er gået i gang med. Det skal bare ud inden, hvis skårdøgnes vælger sig rives, presses og køres. Eller det er noget af det job, du er ude i gang med det. Ja, det er mange processer. Ja. Nå, hej, han skulle ombrudt noget. Nej, men han sidder oppe i FS 22 ansøgninger. Der er nogen, der gerne vil spille på serveren. Så var det langt. Ja. Men jeg har også fået købt et nyt headset i dag. Okay. Der har mange problemer med den der, som jeg havde, med
den har du tappat ström med mitt trådlösa headset. Ja, så jag väljer att gå tillbaka med en med kabel. Jeg synes, det er meget rart at have et trådløst headset. Jeg har så to batterier, hvor jeg kan lade det ene og bruge det andet hele tiden, så det er faktisk meget rart. Jamen, det var så, ikke sådan et headset, jeg har, men det er sådan, at jeg har tænkt at købe, men det, som jeg havde, det var bare et, som når den var udløbet på strøm, så skulle den i USB'en på computeren så lade. Ja, ja. Men jeg tænkte meget på at så kigge efter et, som man kan skifte batterierne på og lade et i gang. Ja, så koster det lidt mere, vil jeg sige. Jeg har i hvert fald ikke fundet ja. Nogen gange. Men jeg vil også give den pris, som det koster, og så få et ordentligt et i stedet for sådan nogle billige nogen. Ja. Og jeg har tænkt på at ønske mig et, der er det min fødselsdag, for jeg fødselsdag her til juli. Ja. Det er godt at ønske sig noget, for det, jeg synes jeg altid er et problem med sådan noget, men i hvert fald hvad jeg ønsker mig til jul og fødselsdag, det er altid sådan, problemet er lidt, og hvis jeg synes, jeg mangler noget, så køber jeg det selv. Men jeg får også pengene, så kan jeg selv gå ud og købe det, som jeg selv kigge efter, hvad jeg mangler. Ja, ja. Det er meget forskelligt, hvordan man gør det. Jeg husker, til jul, der køber jeg som rent altså min egen gave. Hun kan aldrig finde ud af, hvad hun skal købe, så kan du bare købe den, så skal jeg nok pakke den lidt, så kan se overrasket ud. Jo. Men ikke fordi, at jeg vil lære mig sådan noget, men jeg plejer at få sådan nogle dyre gaver. Jeg har fået min computer, og sådan noget, det har fået min far, fordi han har en... han har sådan et godt arbejde i Norge. Ja, der tjener man mange penge i Norge. Eller man kan i hvert fald tjene mange penge i Norge, det er helt sikkert. Så han har råd til at give mig sådan nogle store gaver, plus at han kører rundt i en sådan en ny elbil eller en slags. Det er ikke en Tesla, det er en anden slags elbil. Det er jo ikke det værste. Nej. Jeg er i hvert fald hos nogen, jeg kender, de har arbejdet i Norge, de havde vanvittigt mange penge med hjælp deroppe fra. Det er i hvert fald ikke lønnen, som man bliver snydt på i Norge, hvis man finder det rette sted. Ah, nej. Det er helt sikkert, at de laver ikke den skærning mange af dem, der arbejder i Norge, synes jeg. Der er i hvert fald i finansverdenen nogen, der har en meget kort arbejdsuge. Det er helt sikkert. Der skal man... Hvad er heldig, hvis der er nogen på kontoret efter klokken 15, og de møder i hvert fald ikke før klokken 9. Så kommer selvfølgelig lidt an på, hvad stilling man sidder i, men om sommeren så tager de til deres sommerhus, og om vinteren så er det til deres hus i fjellet. Så fredag, der er efter frokost, så er det ikke altid, der er nogen på arbejde. Skal vi sige det sådan? Det er helt vildt. Så sidder jeg måske lige en enkelt tilbage. Men de tjener masser af penge. Men til gengæld er alt altså også bare hjernedyrt i Norge. Det er helt vildt. Ja, det er, alt det er dyrt. Ja, mad og sådan noget, det stikker fuldstændig af. Men det er også der, hvor du bare... Der sælger de ikke hele gurke eller sådan noget, ligesom man gør i Danmark. Der sælger de kun 2,5 en. Ja, 70 kroner eller sådan noget. Per 100 gram betaler man. Ja. Ja. Der er i hvert fald mange danskere, der får et chok, når de kommer til Norge første gang. Ja.
hvis min kones fætter han flyttede derop, så tænkte jeg jo ikke, at det år, at tingene var så dyrt, at de kom jo fra Danmark. Så. Så en af de første dage, de boede derop, der var de inviteret over til naboen og til øl og ude at spise der. Altså de, så stod der så en øl på bordet der, og så tænkte jeg, ja, den snubber jeg der bare lige. Så til deling med alle dem, der var ved bordet. Jeg var sådan, jeg kan da godt hente nogle flere hjemme hos mig selv, for jeg tog da nogle stykker med hjemme fra Danmark, der jeg hørte herop den anden dag, så var de jo helt vilde. Ja, det må du da meget gerne. Så kom han lige med, sådan en rammøl fra Tyskland eller sådan noget, så var de jo helt op at køre. Der var en af mine kollegaer, han boede på hotel i Oslo i 8 uger for en del år siden. Og jeg tror også, det var en pænt dyr udskrivning for kunden. Han boede der. Men han skulle have boet der i 4 uger, tror jeg der var, men så var kunden ikke klar til det arbejde, han skulle lave, så han sad bare og ventede i 4 uger. Er den norske stat, de har også dyrt med penge? Ja, de har jo brugt pengene lidt af deres oliepenge lidt anderledes, end Danmark har. Deres oliefond. I stedet for Danmark, der har man jo bare brugt rub og stub, mens man har tjent dem. I Norge har man investeret dem. Så nu tjener de jo sindssygt mange penge på afkast på deres oliefond. Men det er også lige opgraderet deres forsvar. Ja, de bruger penge på alt muligt. Nå, så kom regnen. Så var det godt, at vi var færdige med at høste humle i hvert fald. Og torden også. Men der var jo en gang, så stod statistikken på, at Norge var det nummer 1 rigeste land i verden. Ja. Altså, hvis man kigger på der oliefond der, så har den jo nærmest investeret i det var forkert, jeg kører så det var en gang siden, jeg kunne dreje altså de har investeret i hvor mange procent af verdens børsnoterede selskaber, men det er helt vildt. Obligationer og alt, hvad de kan komme i nærheden af. De har nogle rimelig kæftige etiske regler for, hvad de må investere i, og hvad de ikke må investere i. Og for hvad? Også hvad? Så sekunder, der er det en, der banker på min dør. Kan man egentlig lave høj i regnvand? Ja, du godt. Ja, farming. Det er sådan lidt urealistisk. Det vil jeg give dig ret i, men jeg kører lige noget kalk her. Det er så godt fint. Jeg har ingen idé om, hvad det koster, men jeg skal ikke bruge alt det kalk, men så har vi i hvert fald rige. $3,836 for
18.948 liter, for jeg havde 2 liter i vognen i forvejen. Det er forholdsvis billigt. Ja, det er den samme pris som hvis jeg havde købt det i Palle over ved forhandleren. Der er jo en stor forskel. Men det ved jeg ikke, om du så, Jon, hvis du skal købe sås og sådan noget, så der hvor jeg var, der kan man købe det i løsvægt også. Og gødning. Så videre. Der er 2 steder på mappen, hvor du kan købe sås og gødning og kalk og sådan noget i løsvægt også. Ja, det har jeg godt set, fordi at jeg kunne gå ind og se dem på. Der er en, hvor man går ind og kan man se på salgte steder og sådan noget. Ja, okay. Det er jo fint nok, der er 2 steder. Ja, så bare langt fra hvor du bor begge steder, men så ved du det i hvert fald. Ja. Det er meget rart at vide i hvert fald. Så. Men der er ikke langt der, hvor jeg bor, hvor der til tankstationen. Ej, der er nok ikke. Jeg tænker nu, at jeg får lavet nogle flere penge. Du tænkte på at købe sådan en mobil tank, en som der kan sidde efter en bil eller en traktor eller sådan noget. Som kan stå hjemme i hallen. Ja. Yeah. Vi har bare købt en last hjem til gården den gang. Så man skal ikke køre så. Ja, men det kan også være at købe sådan en tank der. Men hvis du alligevel bor lige ved sådan en tankstation, så... Ja. Og jeg er lige tilbage om et par minutter igen, og skal lige hurtigt noget. Du, det er... Arh. Jeg synes ikke lige, der er nogen i der, men ja. Og den dækker det hele, selvom der lige er en strive der er på hver side af sporet. Der er ikke flere, hvis man bliver dykket af kæld. Så det er jo egentlig meget smart. Men nu kan jeg jo dårligt køre og... Jeg må ellers køre ned og hjælpe Peter, når jeg er færdig med at kæde det her. Hvornår har I klippet græsset på nogle fører? Hvad siger du? Hvornår har I klippet græs på føren? Det var vi... Hvor, tror jeg. I hvert fald i oktober. Det er ikke givet så meget, kan jeg se. Det var dig, der gjorde det jo, så... Var det ikke? Jo. Det gav jeg 300 med. Det var da bare lidt fyld og insulation og noget. Jeg skal lige prøve at se, om jeg måske skulle tage kalsbrædderen med ned til vores græsmark eller noget. Det ved jeg ikke helt, om jeg har behov for, men jeg kan da tage den med derned, når jeg lige lader den med bagefter. Jeg skal lige vælge derned, så... Så kan der bare lige blive hjælpet, hvis det er noget lidt i det her. Okay, den kigger lidt efter vejret. Der er jo
også 38, 32 nu. Så en gang, hvor den varede, da jeg var 12. Og det er dumt, at jeg skal tage hjemme udenfor i nat, det her vejr. Jeg ved, det er meget. Hvad er der på Mark 5? Der er ikke noget endnu. Okay, det er nogen, der gør min kæreste. Hvad siger du? Det er nogen, der gør min. Jamen, det kommer an på, hvad man så, så det skal man jo ikke... Ja, det er rigtigt, ja. Man kan selvfølgelig godt give den gylde. Det giver kun med den 40-60 tons per hektar, hvis man ved, at man skal bruge sådan en afgrøde, der kræver meget gylde. Det må spare lidt mineraler, eller kunstgødning på den konto. Hvis du for eksempel skal så sojabønner, det er bedst af, at der slet ikke er noget gødning i jorden, så... Faktisk, de kører pænere biler ned på det her map, end mange andre maps. Ja, der er bare et par småfejl. Ja, men det er der næsten på alle maps og trafik. Det er virkelig svært at få lavet af, tror jeg. Start, den her købt. Jeg siger faktisk, det er... Nå, så... Det var ingen grund til at tage det. Det skulle lige være for min miljøscore i hvert fald. Det er sådan lidt mærkeligt, det der med miljøscore, synes jeg. Og så... Det er fordi, jeg er på den forkerte her. Den er på 94%. Vi mangler den nederste, hvad er det? Det er hav. Det kan vi ikke rigtig gøre, når det er en... græsmarkedet lige ved. Nå. Så var der en grund til at trække den ved hernede. Men, der er så blevet taget med sådan en svage der. Lad os sige. Men det er okay. Det kan man i spillet, så... Jeg trykker på. Nå. Hvordan hulen kommer jeg så nemmest ned til... Så skal den på godstassen, så jeg skal ind i en bæk. Jeg skal ind igennem gårdspladsen ved mig 60 eller noget? Ja. Okay, så skal jeg bare derud, og så følge den vej mega lang. Og så må jeg tage den derfra. Så skal jeg bare sidde på. Kan det være været bedre at sidde på? Den er nok det samme på hele mødet, at det regner. Men velkommen. Det var dejligt, hvis man skulle, hvis man kunne komme med en tid på til andre lande eller sådan noget. Ja, det bliver lidt svært at lave. Ja, det gør det. Der var en, han snakkede om, at han ville lave et, det var så CFS 19, et map over hele Danmark.
tror jeg, det var et 64 gange map, han ville lave, som... Ja, det bliver aldrig færdigt i hvert fald. Men om han så er begyndt at lave det til 22 stedet på, det ved jeg faktisk ikke. Men velkommen til viserne. Dejligt, at du lyder som andet. Skriv en lille tal, smid et like. Abonner også gerne på kanalen, hvis du gerne har gjort det. Skulle du have lyst til at spille med, så kan du lade det gøre. Du skal være 15 år eller mere. Spille på PC. Kom på min Discord, så får du lige en snak med dig. Lige nu sidder jeg helt oppe i ansøgning, hvor man har åbenbart mit udfordring om de to, der sidder der. Så jeg kan downloade mods og finde serveren og så videre. Jeg skal lige se, hvor jeg skal dreje den. Så der skal jeg tænke lidt om, den skal til højre hernede. Og der er sådan noget, hold op, der er... Ja, så må jeg da bremse lidt. Så okay, for skal jeg være skulden lige. Jeg skal den her vej. Jeg har ikke været nede før. Nej, det er det ikke. Det ligner jo meget resten af maden. Det er rimelig flat, må man sige, men markerne der trods alt ikke alle sammen helt firkantede. Og så skal jeg til højre herinde. Der er en åben kanal, der bliver svært at krydse. Så bliver den der vaskemaskine? Det tror jeg ikke sådan helt. Den har godt af. Den drukner nok i stedet for. Har du købt et nyt headset, Peter? Nej. Det er Windows, der er galt med. Er det 10'eren, du kører med, eller hvad? Ja, det er det. Sådan noget er helt dernede. Hold op, det er altså også en fint stor mark, du har fundet. Jeg er ikke i forhold til 45. Ej, det er selvfølgelig rigtigt, men nej. 78, den er også stor. Der er nogle helt store marker på det her. Der er nogen, når man slår på kortet, der kan snyde på det. Man tror, at det er en lille mark. Så når man først kommer derhen, så er det en kæmpe mark. Ja, sådan er det på de her. Så skal du prøve et 16 gange hver. Der sidder man og det der, det er en, det er en lille bitte mark. Så kommer man derover, så er det 7-8 hektar. Jeg har prøvet en amerikansk map. Men jeg har også set amerikanske marker i virkeligheden, der er boet over. Ja, ja. Det... De er så store, at de må på nødt til at bruge sådan nogle cowboy, der rider rundt og passer på dyrene på heste. Ja, ja. Det er jo lidt nogle andre forhold. Australiske farme, de er jo gigantiske. Jeg husker, min kone har en barndomsveninde, hvis mor flyttede ned på en farm i Australien, der var større end Danmark. Er det noget andet at tænke på sådan farmen der i Australien, eller USA, bare farmen, det kan være større end dansk, nogen lande. En hele Danmark. Altså, Danmark er trods alt ikke noget lille land, men altså... Så stort er det heller ikke, men er en
farm større end Danmark. Det er også noget med, fra du kommer til, hvor deres jord starter, til du kommer ind til stuehuset. Der er 6 timers kørsel. Ikke verdens bedste vej, men... Det må være drøjt. Ja, jeg ved, at man bliver ikke kørt rundt. Hvis du skal ud i marken og lave noget i marken, så bliver du fløjet derud. I helikopter eller sådan noget? Ja. Eller fly. Mange gange også. De har sådan noget. Og så er der jo huset, man bor i ude ved markerne. Men når de lige kører og laver noget, så er det jo 24-7 af maskinerne kører, så arbejder du 12 timer, så har du fri 12 timer, så bliver chaufføren på maskinerne bare skiftet med nogle af dem, der bor derude. Ej, det gør jeg ikke. Det er specielt, det tror jeg. Til gengæld får de også en god løn, tror jeg. Ja, det er nok relativt, men... I forhold til det i Australien, så får de nok en ganske god løn, ja. Også hvis de er på en amerikansk farm. Sige amerikaner. Men amerikanske arbejdsgiver, de plejer ellers ikke at være så vilde med at betale noget af deres arbejdere. Nej, da er det jo mest nordmænd. De bliver nødt til det, for ellers så dør man af sult deroppe. Der er nogle jobs i USA, det kan du ikke leve af. Så er du nødt til at have både 2 og 3 fuldtidsjobs nærmest for at kunne leve af det. Helt lavt lønnede jobs i USA. I Norge, hvis du bare får et godt job der, så får du også fuld løn, selvom begge parter på barten lort eller sådan noget. Ja, ja. Okay, der kom en ind i rummet, jeg kan ikke lige se, hvem der er. Men velkommen til. Ja, det kan jeg bare huske, at min far, han... var mig i hilsen, Værner. Goddag, Værner. Velkommen til os. Goddag, vi har snakket. Hej, Værner. Goddag. Men sådan, det var det der med, da min far, han skulle... han har 5 børn med mig. Men det lyder ikke rigtigt. Hvad? Har din far børn med dig? Det lyder forkert. Nej, jeg siger, han har 5 børn med mig. Ja, ja, det kan man bare misforstå. Ja, det gør man. Det gør ikke noget. Men så, da vi blev født der, så fortalte han jo, at da han gik, han fik barselorlov sammen med vores mor, der fik han også fuld løn, selvom han gik hjem på barsel sammen med hende. Ja, ja. Der var forskellige regler. Så i USA, der er der ikke noget, der hedder barsel nærmest. Så det... Nej, i USA er du sgu nærmest betalt, bare du skal til lægen eller sådan noget også. Ja, ja, det, der er jo ikke... Så skal du have sådan en sundhedsforsikring gennem dit arbejde. Det er jo kun forholdsvis højt lønnede jobs, der har det. Der var på et tidspunkt, der var sådan et skyderi i Las Vegas, hvor der var en, han lå og skød en hel masse op fra et hotelværelse ned mod en koncert. Der var mange af dem, der overlevede. Ja, de blev så ramt af ham, så overlevede, men nærmest gået personligt konkurs alle sammen, fordi de havde ikke råd til behandling på hospitalet. Så jeg sagde, det er lidt Land of the Rich. Mange områder. Men man hører egentlig ikke om mange, om man nu... Jeg har aldrig hørt... Jeg ved ikke, om man kan, om de driver sådan noget... mælkeproduktion og sådan noget, fordi man jo, dairy farms. Det er der også masser af indover. Man hører mest om kødkvæg og sådan noget, til de bruger til... ja,
for eksempel Burger King og McDonald's og sådan noget. Ja, de har jo også det der Dairy Farm står, hvor de har en hel, undskyld, en pokkers masse mælkekøer. Ja. Det har de altså også. De spiser trods alt nogle liter is i løbet af året, hvis der er noget mælk til at lave det. Så. Ah, de drikker nok også mælk, men Der var på et tidspunkt, der var der en, som jeg kendte, han troede kun, de drak cola. Det ja, skulle man også tro nogle steder, hvor der cola nok er også nærmest billigere end vand. Ja. Hvor kommer I egentlig fra? Jeg er fra Nordsjælland. Jeg er fra Midtjylland. Jeg er fra alt. Jeg er fra Sønderjylland. Jeg er fra Tønder. Jeg bliver overtaget. Og jeg er fra Ringkøbing. Så hvad er det for en bær, du har bestilt nu her? Ja, det er Skodvær. Werner, jeg bor faktisk næsten ved siden, der hvor de bygger det nye... det nye LaLandia. Bygge nyt LaLandia. Ja, okay. Der er for sønder vi. Ja, okay. Der kan John Gård, skal John den første der, eller? Den der hedder ja, S. Det er ikke, jeg har... Skal du have brug for hjælp til noget, Jon? Jeg vil gerne bruge til at få af det sidste på den her mark, er jeg i gang med. Er det noget for dig, Werner? Det kan jeg godt. Ja, hvis du joiner Jons. Og der står en traktor og hav, der er i hatten dernede. Okay. Og så er vi i gang med at lave noget hygge også. Der... Ja, jeg tænker på at hente presser. Jeg ved ikke, men jeg kan også høre dig inden game, Werner. Ikke om ja, nu, din mikrofon er også tændt inde i spillet og i Discord. Ja, jeg kan høre mig selv, når jeg snakker. Det giver en dejlig masse ego. Hvis man ikke har slukket scenarier. Jeg har bare slukket for alle i spillet, så... Jeg har også lukket for min ind i spillet. Du kan også mute alle andre i spillet. Nå, det kan jeg. Der er inde her. Ja. Det gør jeg. Jeg ved ikke, om du har taget hentet riven, Peter. Har du noget der? Ja, jeg er på vej til hent nu her. Var det bedre eller hvad? Det tror jeg, ja. Ja, det var det. Jeg har lige været inde og... Ja, jeg håber den rigtig på, at der er sådan nogle orange maskiner over alt hernede. Skal jeg finde de blå? Hvis du trykker den der tab, så hopper du nok ned i en af Jons maskiner. Jeg sidder i en glas, stort glas lige nu. Det er ikke Jons. Jeg har en Deutz og en Fendt. Så har jeg en Deutz Might Rescue. Okay, jeg kan godt se Might Rescue, og så er der en Deutz i sort. Ja, det er den Deutz i sort, og så skulle det gerne være en almindelig hav bagpå. Den står parkeret uden hav. I sådan en hal der? Ja. Ja, det er min maskine, så der tager du bare den der Deutz, og du går op til Mark 59. Hvad det gør jeg? Hvem er ham den sidste? Han skulle først lige henspille. Nå,
Ja, okay. men det driller lidt for ham nu her, så jeg har sagt, at han kunne lige kunne skrive i morgen, hvis det er. Så kunne jeg nok gå ind i morgen aften og hjælpe ham, hvis det er. Hvad siger du, børnene? Du sagde 69 i dag. Nå, 59. Ja, 59. Det er der, hvor du kan se sådan en blå prik. Ja, det er dig, der kører der, kan jeg se. Du trykker på nummer 9, så kan du, så kan du få forskellige... du kan få en lille kort, og du kan få et mellemkort, så kan du få det store kort. Ja, ja, jeg kan godt se, hvor du kører nu, så. Så når du kommer ned, så kan du bare starte på den anden side her. Super, det gør jeg. Jeg ved ikke om kan du finde ud af at bruge GPS og in-game? Nej. Så kører du bare uden GPS, fordi jeg kører med GPS, der hvor jeg kører. Okay. Ja, hvad skal du lære det? Det er i hvert fald en fordel, kun. Så kan vi jo guide dig. Nå. Der er blandt andet, der er mega ekon, kan det være. Det ved jeg ikke, om er det kommer ekon for mig, eller hvad? Nej, jeg ved lige, hvor det er for. For det er mig. Okay. Jeg glemte at skrue ned igen. Nå, ja. Ah, det er alligevel en pænt stor mark, det her noget. Jeg tænker, hvor stor det er. Hvad bliver det? 8,26 hektar. Der bliver nogle baller. Jeg glæder mig til, at der bliver nogle høstopgaver. Det bliver jo første... Nej, han holdt ikke tilbage, Peter. Jeg tror, der er lang tid til... Der er høst. Nu gør jeg lige om at få tanket det, så kommer jeg det op af. Du burde kunne høste solsikker... Majs og sojabønner. Du kører ind på marken nu, kan jeg se værner. Hvis du drejer til venstre, så kommer du lige ind på marken. Det er jeg ind på marken nu. Ja. Vi har noget med marken. Den traktor, du kører i der, er den... Er den stadigvæk en næsten fuld tanken, eller hvad? Åh, næsten halv, det tror jeg så ikke lige løsker. Ellers kører du forbi en... kører forbi en tank på vej herned, helt hvis der er... Nå, jeg er jo hjemme på gården nu, ja. Jeg okay. Så jeg mødte Peter på vejen, så tænkte jeg på, at jeg kunne køre hjem på tanken. Jamen, så har vi jo så... Skønt. Hvor gammel er I så egentlig? Vi er 44. Nej, 41. 39. Så kan I godt mærke, at jeg er ungere kun 24. Og jeg er 35, jeg bliver 36 her i juli. Ja, okay. Så er du... Jeg føler mig ung. Yngste mand lige nu i hvert fald. Men jeg har en ung kæreste. Nå. Jonas, han skriver i chatten, jeg er 15. Ja. Det kunne være vores søn. Jeg har en ung kæreste, min kone ja. Er... Hun er 22. Hold op. Det var godt nok en ung kæreste, jeg har. Men... Det var også meget. Hvad sagde du, Werner? Min kæreste, hun er 19. Ja. Men det er okay, alderne kommer an på det, kommer bare an på, man kan lide hinanden. Ja, ja. Ah, der var dog en ude på mit arbejde, han havde fundet en kæreste, han havde 44, hun var altså kun 25. De var lidt på hver sit sted i livet, og meget godt lide hinanden, men det holdt ikke så længe. Jo, jeg kan have lige det mindste, men du kører fælde. Det er god stil. Ja. Men min kæreste går, hun, det er hende, der har fundet mig.
Vi har først været venner i lang tid, og så udviklede det sig til mere. Ja, det er nok en dårlig start i hvert fald. Og mig og min, vi har aldrig været uvenner eller skændes eller noget. Det er en fordel. Ja. Altså meget godt ud, når man kører vind og hø. Det flyver godt nok op i luften, og bare sådan. Jeg forstår hende godt, når hun kommer hjem til mig, at hun vil hellere være sammen med mig, end jeg sidder på en computer eller sådan noget. Men hun har også indpindet sig i, at jeg også sidder meget på computeren for at arbejde med musik og sådan noget, for jeg er jo egentlig producer. Nå. Så tager hun altid sin egen computer med, så sidder hun og arbejder på sin egen. Eller laver opgaver, for hun går jo og studerer stadigvæk. Altså, jeg bruger nok for mange timer foran computeren. Først 8 timer på arbejde, og så går det da hurtigt nogle timer hver dag med at spille. Men sådan er det jo. Men mig og min kæreste, vi bor ikke sammen. Det gør mig, min kæreste, vi bor endnu ikke. Nå, det var langt væk. Helt. Kan ikke få til at lige komme herop? Jo. Har I forresten set det, som deres energi, der han er død? Ja, det har jeg. Er det værst i dig? Jamen, deres energi, der var med i single liv og sådan noget. Sæt en lige? Hold da. Ja, han er død i dag. Nå. Hold da. Han var da ikke særlig gammel. 43. Nå. Men altså, de vil ikke sige, hvad dødsårsagen er. Det er nok også svært lige at sige. Er han virkelig 43? Hold da. Men jeg kan sige så meget, at på tidspunkt, der har han levet, han har levet et hårdt liv på tidspunkt. Det tror jeg gerne. Han opførte sig i hvert fald ikke en, der var så gammel. Tak. Og slet. Nå, nu er det snart ved at have vendt alt det her. Han er faktisk, der blev optaget noget single-liv på nabogården, som jeg arbejder på. Der var han derude op og var med, da de optog single-liv, der var sin lig derude. Så sagde han til ham der, som har gården der, som siger for ham der, at han kunne ikke, at han kunne ikke holde til at komme ud i stallen og fodre og sådan noget. Så blev han sat til at slå græs og sådan noget. Ja. Kunne han finde ud af det? Ja, det kunne han, men han kunne bare ikke tage den der lugt der ud i stallen og sådan noget. Jeg kan altså også lukke lidt grise. Ja, men han er jo kun vant til at være inde i København jo. Så der er noget andet, der lige pludselig kom til Vestjylland. Ja. Ja, og lugter af penge. Ja. Jeg har også husket, at jeg boede i Esbjerg, der lugter det ikke altid af fisk. Det var faktisk meget. Det var alt efter vindretning og hvor i byen man var. Ja, jeg sad og så, også hvor han har været med i anden ud i
huske den. Det er en program, hvor de var ude i junglen. Ja, de var i junglen. Ja. Nej, der var han heller ikke helt tilfreds, fordi uha, han havde været blondine, og hun det var. Ja, man kan undre sig over, at man melder sig altså sådan noget. Det er men fordi, man får mange penge på det. Man får nok muligheden for at få nogle penge på det, ja. Ja. Og velkommen til... Stop. Lyt. Jord, tror jeg, på min Discord. Det var sjovt navn. Men jeg tror, de får lidt penge for at deltage. Jeg får nok nogle penge for at deltage, så det plejer der også at være noget præmiepenge og sådan noget. Altså, og det er den bog, der er for et program. Men Sindny lige, han tjente da godt på at være med i single og få lækker til lov. Det skal jeg ikke kunne udtale mig om. Jeg har ingen idé. Jeg har aldrig set noget af det, så jeg... Det er det samme med en af dem, der har været med i Paradise. Hun har jo lige fået 12-tal, da hun var til eksamen i jura eller advokat. Ja, så skal man da ikke være helt dum. Nej, det var der også nogen, der havde kommenteret, og så havde de skrevet, at hun er da ikke helt dum, selvom hun har været med i Paradise. Okay. Hun er elev også en af Danmarks største advokater i København. Ham der hedder Rasmus Sølberg, eller hvad han hedder. Jeg har ikke styr på, men jeg ved da i hvert fald, det kommer ikke. Det bliver ikke jurist uden at du ved, hvad du laver, og bruger en smags timer på at være studie. Det er helt sikkert. Nå, så er der tre traktorer på samme mark her, ja. Ja. Så må jeg da køre hjem efter en autostale. Jeg skal garanteret til gardneriet med alle ballerne. Det er langt. Ej, så langt der. Så er det godt, at jeg kører hele tiden 30 timer. Nå. Nå, der var der en solsikker derovre, der kunne trænge til at blive høst. Det er sjovt, der ikke er nogen høstige kontrakter. Og der er også et stuehus nede på den her kæmpe gårdsplan også. Ja, man kan bare ikke bruge det. Ja. Og værksted. Faktisk meget fedt, det her. Meget fedt sted her nu. Ja. Det var der det første sted, jeg købte. Ja. Jeg synes også, der er meget fedt over på den der ø. Der. Det synes jeg også. Der var bare lidt problemer med den ene ro, vi startede om. Den var lidt smalt. Ja, det var den der bro, der fra 65 år til 69, den nye der. Der kunne vi ikke få nogen, selvom jeg pillede tvillingehjulen af, så kunne jeg alligevel ikke komme over. Men jeg har da måske fundet et nyt initiativ der på min glow eller havdov. Det er blevet sådan en ballevogn eller sådan noget lignende til at transportere dem derover. Det kan selvfølgelig være, men der er den der vogn, der kan hæve os, ikke? Nu skal jeg tænke mig, om jeg skal til venstre her. Fordi er det... Skal...
skal ikke dreje så mange gange for at komme ned til den mark deroppe fra vores kostand, men bare lige et stykke mark. Det var den største udforretning lige nu. Ja. Ah, der var ikke lige så slemt som det der vindruer, vi prøvede. Det var helt... Det var helt væk. Der er sgu godt nok... Østers vindruer mange gange før, de maskiner, de var tjent der. Det var lidt ærligt. Jeg vil ind og se på den vogn der, som du snakker om her. Ja. 2 sekunder, der er din bank kommet der. Ja, det er den der sådan en krav eller sådan noget. Jura, krav. Man kan grave i med maskiner også. Den er ret dyb. Så kan jeg en gravko og store trailer til at køre væk med i hvert fald. Bønder, eller er det... Det er ikke, hvad der er rent, så er det også bunden, måske. Svært at se, hvad det lige er. Hvis det er, Peter, gå ind og ændre bredden en lille smule ned på passeren. Ja, det tror jeg så sikkert. Jeg vil bare sætte den lige... Ja, den rapporterer en forkert bredde, når der er... Ja, igen. Fordi det er noget med, den står til 14,78. Ja. Så kan bare sætte ned til 14,7. Og nu sætte ned til 68. Okay. Hey, er det ikke den der, der hedder transportvogn? Der var sådan en lille blå en. Ja. Skulle jeg gå af, når jeg bare har lægget mig. Ah, 42. Det gider dårligt. Ja, tak. Så skal jeg bare have... Så Werner, bagefter, vi tager den her mark her i går. Ja. Så hvis der er du med til det, så kan vi tage en kontrakt op over på dine øerne der. Jeg har købt en transporttrailer til at transportere havren eller broen. Okay. Fordi ellers kan vi ikke komme derover på grund af det, så smelt over broen der. Ja. Hvor er den baller i gang? Der er bare nok noget kørsel. Jeg kan godt forstå, at du har hjælp til den marken. Nej. Hej. Den er også stor. Den her mark, eller hvad? Ja. Hey, SOS. Jeg hedder SOS, men hej med dig. SOS. Hej, har du set den anden til? Nej, jeg sidder og spiller, så det er... Jeg kommer op i... Er der et tidspunkt i her tid? Jeg kommer nu. Kom nu. Hvis du går op i... Nå. Okay. Går op i... Nå, der sidder to deroppe. Nå, der er jo... Åh, utroligt så mange, der vil at spille i dag. Det er dejligt. Men Werner, den her mark, vi købte nu, den er jo snart blevet færdig. Jo, ja. Man kan jo sige, at der var ikke så meget igen, kan man sige. Hej med dig. Velkommen til. Dit navn husker jeg i hvert fald ikke fra chatten før, så... Du kan godt høre mig godt, Jon. Hold da. Jo, jeg kan godt høre dig. Kan du høre mig, eller hvad? Jamen, jeg kan også høre dig, men det er over højtiden på min computer, så jeg kan ikke rigtig gøre noget. Det er det lige nu.
Det er ikke så tit, der er en dame, der skriver i min chat, men velkommen til. Jeg håber, du kan lide, hvad du siger. Spiller du for ham, Lone? Jeg tænkte på bagefter, om du er med over at få en kontrakt på en af de der øer, der... Det kan jeg godt. Du spiller simpelthen for ham, ikke? Der er ikke så mange kvinder, der gør, synes jeg. Men det er da dejligt. Når der er nogen med. Jeg har faktisk haft en kvinde inden at spille, tror jeg. Det gør nok ikke. Hvad siger du? Hvor er der en tankstation? Der er en ved den tætteste tankstation, den ligger deroppe mellem 9 og 10, og så lidt længere op. Hvor er din mors... Nej, undskyld, det er ikke YouTube. Den tætteste. Den tætteste tankstation, den ligger derhenne ved 58-55. Du hedder Anton, okay. Men hvis der, så vent lige 2 sekunder, og så gør jeg lige nemmere noget. Jeg ser lige om jeg kan sætte den tankstation derhjemme på, på farmen. Så er jeg langt om inden nede ved marken igen. Men velkommen til nye serier. Dejligt, du gider sig med. Håber, I kan lide ved især. Skriv ind i talen. Vi hygger i hvert fald. Det gør vi altid, når vi spiller farme. Vi hygger, og vi har det sjovt. Hvis man har lyst til at være med, så kan det lade sig gøre. Jeg skal spille på PC. Jeg har 15 år eller mere. Så skal man komme ind på min Discord. Så får man lige en kort samtale med i dag i hvert fald. Der har været mange af dem her. Ansøgningen til hende. Det er jo dejligt. Man skal bare lige finde på ham, hvor den ligger. Man skal lige sætte den punktation. Så kan jeg køre samle dem her op. Der er delt nogle mange. Det kommer til at tage noget. Jeg kan finde, at jeg er sådan et vildt tæt, de er bedre. Dog ikke køre med 53 timer. Altså, er der også nogle af jer, der har lidt svært ved at læse sådan noget? Jeg har lidt ord på den nemmer. Det har jeg også. Nå, 20 km i timen, det passer nok meget godt. Så hvis der er nogle ting, som jeg kan læse, så plejer jeg, så har jeg sådan et program, som der kan hjælpe mig med at oversætte det til mig. Kender du Rosa? Jeg ved godt, hvem man er. Jeg kender ham ikke, tror jeg. Rosa? Ej, han kender. Hende kender jeg ikke. Jeg kender godt, hvad Rosa. Den er nok den største danske YouTuber, der laver farming. Og ser I også Rose? Jeg har set ham meget, men jeg får ikke set ham så meget mere. Jeg synes, der er mange heldige dage, Peter. Ja, det skal vi lade den rive her. Okay, fedt. Det tager vi lige til sidst. Der er mere presser end der. Så kom, så var der lige en igen. Nå. Så kan jeg godt forstå, at man kan samle den op. Op til gardneriet igen. Ja, der er noget ved mig, der er langt. Det er... Jeg skal lige tænke mig. Det er det ikke. Jeg skal lige være sikker, inden jeg begynder at køre nogle steder. Og det er det, jeg skal til. Gardner ud, ja.
Ud af pladsen til venstre, nordpå. Nordpå. Jeg tror, jeg er på vej derhen, hvor gården ligger nu. Jeg er ikke sikker på, at jeg nåede hele vejen derop, uden at skulle have kort og farten. Jeg vil gøre et forsøg. Jeg synes ikke, det er så svært at finde ord på det her med, som visse andre med os. Gammel er jeg. Jeg er 44. Nu må vi lige se. 55 har jeg kørt fra marken, siger jeg. Så er det bare, hvor lang tid det tager at køre op til Gartnerud. Så tager det 4 minutter, tror jeg. Hvis jeg ikke kører forkert. Det er jo så næste spørgsmål, om jeg kan vende op i det, når jeg kører. Ja, det er jo også tvivlsomt. Der er rigtig mange nord-sydgående øst-vest veje, så selvom man kører lidt forkert, så kan man hurtigt komme der på alle vejen. Først den så er vi på bussen. Og det er sjovt. Så er der en lille gårdsplacering til venstre. Det er der rigtig mange af rundt omkring. Gamle, du er Anton. Hvad? Ja, det er bare en, der sidder og skriver i live-chatten på min stue. Hvad synes de sammen, det er 22 indtil videre? Det er vores marked, der er, så vores borg. Jeg synes, det er blevet bedre og bedre med tiden. Der er rigtig mange fejl til at starte. Ja, det kan man nok ikke undgå, når man laver sådan et spil. Det er lidt som om, de ikke rigtig havde testet det. Men det er svært at sige. Ja. Det er svært at fange alle fejl, det vil jeg godt være med på, men jeg synes, der var for mange ting, der ikke virkede til at starte med. Det har jeg nu, ja. Men efterhånden, så synes jeg, det var rigtig godt. Så er kommet mange gode maps også. Det var også en ting, der var irriterende til at starte med, der var ikke nogen maps. Udover de der standard, som ikke var sådan specielt gode, synes jeg. Hold op, hvad sagde jeg? 4 minutter? Det er lige før, det kommer til at passe. Jeg har ikke engang kørt forkert. Hvad er han her om derovre? Jon, jeg følger lige om at handle i gruppen. Her er du. Der har også lige sat en... Jeg har lige sat en værksted derhjemme også. Det er i hvert fald bedre end at køre tør. Det er noget af det værste, man kan gøre. Og jeg har lige sat en værksted også, så vi kan reparere maskinerne, vi skal repareres. Super. Og skal de huske, at hver gang vi er færdige med at bruge maskinerne, så skal vi lige... der står sådan en højtryksrenser herinde. Og 20%, det var ikke meget. Ja, okay. Jeg trækte den, der mangler der, hvor er den kun halvet, så man ved ikke, om det betyder noget. Den skal først være på begyndelsen. Hvis, er den stadigvæk på grøn, eller er den på orange, eller på rød? Den er på... orange.
den, så bare køre hjem og tanke den. I er 5 minutter for at køre mellem marken og retten og ryddes biler. Jeg har taget en, der var lidt tættere på. Jeg er ked af trunder. Hvad skulle vi have haft? Stor lastbil med en eller anden kæmpe valgetræler. Så spørg. Kan du godt tanke, eller hvad? Nej. Og så noget diesel i. Jeg ved ikke. Hvad? Der skal fyldes diesel i. Det kan du købe. Ja, der er sådan en tyndsknold her på foran mig. Ja. Men jamen, skal vi have en tank på Nej, du kan købe. Hvis du har en tank stående derhjemme, kan du, er der en svensknog, du går over på, hvor du kan købe diesel? Nej, jeg står, der er en svensknog. Ja, jeg kommer lige over. Så kan du bare få den fyldt ud. På leveret diesel, så du ikke skal køre efter dig. Det er meget rart. Jeg kan bestemme, hvor meget man vil have. Ja. Ja, du bør ikke fylde den helt op. Jeg tror jeg kun jeg køber 1000 liter ad gang, måske. Det kommer man langt med. Jeg tror lidt langt med. Skulle der være noget delt i letten? Det er spændende, om jeg kan finde tilbage uden at køre forkert også. Kan du godt tanke, eller hvad? Nej, jeg tror det var vel den forkert. Er det ikke noget, man bare skal hoppe ud, og så får den aktiveret? Ej, du skal sidde inde i taktaren. Åh, så skal jeg til venstre her, og så skal jeg helt ind. Jeg kan se, der er sådan en rundt til, med den kigger nedad ind mod ud, ind i laden. Så. Ja, så står den forkert. Så er du nødt til at vente den. Prøv at køre ind i laden, og så du kan tanke det indenfor, så. Nej, men jeg vender den lige nu. Jeg har simpelthen fået det hele vejen op til garden og ud, så bag ved man kører forkert. Er sådan her, den skal stå, eller hvad? Jeg kan ikke se den. Jeg prøver at sætte den her ud. Det er nemmere at komme til den her. Det var 14. Er det ikke nemmere, men jeg skal lige fylde den op igen, fordi jeg ved ikke, om der er noget mere brændstof i. Det har taget mig cirka 8 minutter, før jeg fandt mig her. Ja. Var det til, at man bangede op? Og der er rigtig mange baller tilbage. Der er et par stykker endnu. God tank. Det må man sige. Jamen der er åbenbart ikke bange for dem. Hvorfor er det samme der ikke bedre? Hold lige 2 sekunder. Næsten muligt at høre noget af hjemme. Ja, nu kan du godt.
Ja, nu tanker den det i hvert fald. Ja. Det kunne være rart med en større afslutstærk eller en hurtigere trance. Ja, det kommer til. Det er ikke så lang tid. Er den flyttet op nu, du er? Ja. Kan jeg overvære den for en sikkert skyld, eller det er lige meget? Nej, jeg bare vente til den også, der næsten er helt nede. Okay, super, det gør jeg. Det er færre, som er kommet fra den store rive. Traktor, det er. Ja, det kører langt. 200 heste, så helt lille er den, ikke? Ja, så stikker jeg ind med 14 der. Det er 22.06, der er kørt ud af mig. Der er simpelthen ikke nogen kortere vej. Nu prøver jeg lige at veje det op. Det tror jeg ikke på. Nej. Skal ind over en masse marker, og det er dumt, fordi så kommer man lige pludselig til en kanal. Så skal man, du ikke bare på. Så kommer man ikke den vej alligevel. Må jeg se, der kører en traktor med en hav. Jeg kommer imod Deutsch. Ah, så er der. Hello. Det er meget sjovt med alle de detaljer, der er rundt omkring på mappet her. Står der et busstop på stedet og sådan noget. Ja. Og en container på en forårsplads. Der skulle da også have været en bus, der kørte rundt. Det kunne have været sjovt. Men så realistisk skal det nok ikke. Jeg tror, det må have været afsagt mange gange, hvis det er, vi har mødt den et par gange. Det er selvfølgelig det næste problem med siden. Bare helt, kan begge hav godt være på den her transportbrug? Og det ved jeg faktisk ikke. Jeg har ikke prøvet. Jeg tænker bare på, det var en lidt nemmere, fordi den går helt ned til jorden. Så du kan bare redskaber ind og sætte på. Jeg må lige prøve det bagefter. Sådan en lowboy, når jeg lowloader. Ja. Så kan vi kigge lidt over på vores skov her. Den kommer jeg forbi nogle gange. Hvor meget kan jeg knutte og bruge? Det kan jeg ikke lige huske i hovedet, men jeg kan da gå ind og kigge ind på Precision Farming til dem og min øjning. Det var den forkerte vej. 36.557 liter. Nå, det ved jeg ikke. Jeg drejede den forkerte vej. Så må jeg lige lidt rundt, fordi det var faktisk ret stor omvej, jeg kom ud på der. Jeg fik lige drejet sig højre, eller til venstre i stedet for højre. Så er jeg på rette vej. Ej, det havde altså været noget ulemme, hvis det havde været magt 10. Vi havde taget den her kontrakt på bilen. Men det var sikkert ikke høj.
Nej, det er en slætspiller. Ja. Skulle vi i hvert fald have lejet en... en lille tillagebrabber. Og hvad nu er, hvor det er. Og hver når bagefter vi er færdige med den her, så kører vi lige op til jobben. Så kører vi op den der transportvogn, der står. Okay, super, det er bare i orden. Fordi at bagefter vi har læsset havren op på der, så kan vi... så kører vi over på 71'eren. Kan du have den efter en traktor? Ja, det er super. Hvad siger du, Søren? Det var, om du havde den der vogn efter en traktor. Ja, vi har den efter at finde den. Okay. Jeg vil lige se, hvor meget kaldt vi fik brugt. 36.500. Det var der sådan nogenlunde, hvad den sagde, var det ikke? Det var 32. Det var 32, den sagde, ja. Den der, ja. Det giver sådan en guide-linje, den der fields info. Eller ja. Jeg kan ikke huske, noget. Det passer bare lidt til. Det passer aldrig helt. Der er altid en hundemark der nu. Jeg synes, jeg kører nok til 13. Nå, jeg skal lige have en tårdryk. Hvad siger du, Werner? Jeg synes, I kører på nok træk til både fint og drik og færdelsen og glas og glas. Ja. Men det her, det er så ikke helt med. Det er ikke lige min favorit. John Deere, eller hvad? Ja. Det er ikke min favorit. Er det din favorit? Nej, det er fint. Du ved godt, den John Deere går den, den kan knække, den kan nemt knække. Med lov eller hvad? Ja, men hvis du for eksempel har en vogn på, og du kommer til at dreje lidt på skarp, så kan den nemt knække. Okay, så nok. Det er derfor fint, at de er dyrere end det. Men jeg kan... Ja. Den, jeg arbejder på landet på en farm, og nabogården, de har lige fået stjålet alt deres GPS-system. Og en træls. På alle deres helt nye John Deere. Hvor er ja. Ja, så før de kunne komme ud og lave noget mere, og det er kun John Deere, de kører i, så... Det var både majtasker, det var snit, og det var trakt og det hele. Før de kom til at lave noget igen, så blev de nødt til at lege maskinstolen, fordi at, den maskinforretning, de har købt det, de har travlt lige nu. Vi skal jo sætte nye GPS-systemer i. Hva? Ja. Det er træls, at folk ikke kan forskel på dit og mit. Lige præcis. Altså, jeg damper så dagligt. Men der er nogen, der har mit damper fra anden gang. Og jeg ved, at man kigger har den nogle lidt ikke andet. Jeg kan ikke rigtig gøre med at vide det, fordi jeg vil ikke prøve rygter på en eller noget sådan noget. Jamen, det med traktor og maskiner, der bare du deaktiverer noget i dem, så kan de ikke, så kan de ikke starte eller sådan noget. Og John Deere, de kan gå ind, så kan de slå det fra, så den ikke kan starte.
Men det var sjovt, at du fortalte i går, så hørte der med de der taxa der. Danske taxa, som der var i Kiev eller sådan noget. Jeg lige har kigget på den her gode skrav. Ja, yeah, boy. Bjarne, hvis du trykker på escape, går, så går ned i den der under konen, der er sådan noget to sædler nærmest, det er kontrakt, så kan du følge med i, hvor langt man er i procent om marken. Ja, okay. Så er det en kontrakt, vi kører? Ja, det er det. Så er ved at tjene nogle penge ind til at få en lavn grisefarm. Men den kan vist ikke ligge der, hvor handlen er. Og træls. Men den kan nok, hvad hedder det, lægges på mark... Ja, den kan nok lægges på mark, måske en af markerne ved siden af der på handel. Ja, det tror jeg, den kan. Jeg synes, at den ser pænere ud i den originale farve. Er det ikke original farven, eller hvad? Nej, den er sort. Men den kan også godt få skiftet farve bag, så hvis der... Ja, det kommer jeg an på, men jeg må det for dig jo. Men skal også være pengene til det? Ja, selvfølgelig. Det er derfor, at jeg vil ikke gøre det, hvis pengene ikke er til det eller noget, der findes. Men du kan jo se, hvor mange penge der er på kontoen deroppe i det ene hjørne. Ja, det kan jeg godt se. Der er kun 22 et eller andet. Det er mærkeligt, at du siger, at der er 22, for der er ved mig, der står den på... på 1,66 og noget. Ja, hvis han kører med EU, og du kører med danske. Jeg kører med danske. Men Lamin Madsen, han sagde også, at han kører med danske, men han stod stadigvæk på et andet beløb ved ham. Nå. Men så er min glæde fra, men det mærkeligt, fordi han kunne nemlig også ændre sin til... det svenske, men det kan jeg ikke. Mindre har kun dollar, euro og pund, engelske pund og så danske. Men Lamin Madsen, han sagde, at han kunne også vælge mange forskellige andre penge, valutaer. Og plus at, når han gik ind i kontrakten, så havde vi to forskellige beløb.
Ja, det var du. Han sagde også, at han havde ikke kommentering til den. Og det var det også på den der gamle map, der angen den anden, hvor du var det. Der var det også det samme med, at den viste den på beløb på ham. Og den for mig selv, at jeg tog et billede, hvordan min beløb det stod, og så tog han et billede ved hans. Og der var det to forskellige. Ja. Men er det noget, som du sletter i morgen, eller hvad? Det er ikke, jeg bor og var i, jo. Ja. Det var også det samme til dem, at mig og Lamin Madsen, vi prøvede at ændre det samme til Euro, så stod den også to forskellige. Ja, fordi nu kan jeg bare se på vores score, der står 1,9. Ah, det står der også her. På min. Prøv at se, når jeg lige ændrer min til Euro, så kan jeg så kan jeg også nemlig sige Men hvad siger du? Jeg har stået på. Den kan jeg godt se nu, så står min stop 22,398. Så må det være en indstilling hos ham måske. Jeg selv faktisk. Så Peter han tog og han var. Jeg har også min mikrofon lige ude i lang tid, kan jeg se. Det er nok lidt dumt. Nå, kan der ikke noget være. Jeg spiller igen på torsdag. Klokken 20. Ja. Hvis der er nogen, der har lyst til at være med. Så det plejer i hvert fald at være super hyggeligt. Det kan godt være, at jeg spiller lidt inden. Men live i hvert fald torsdag klokken 20. Så vi ses. Det gør vi. Hej. Hej. Nå, jeg beklager. Jeg glemte til en på et eller andet tidspunkt. Jeg har ingen idé om, hvor lang tid det er sådan. Men der er ikke nogen, der har stået det til. Det er lidt ærgerligt. Men jeg spiller live her fra søvn. Mandag, torsdag og søndag kl. 20. Tirsdag er der en map-tur kl. 15. Onsdag er der elev på landet. Og fredag er der 100 på gården kl. 15. Hele dagen. Så kan jeg bare sige, håber du bliver godt at se, smid like, skriv en kommentar, abonner lidt på kanalen, hvis du ikke allerede har gjort det. Så vil jeg bare sige, tak for i aften, tak fordi du har set med, og håber du ser med igen i den dag. Hej.